I den her video rører det første medlem af Prank Wars sæson 3 serveren ud. Og kan vi ramme 100.000 subscribers inden 2021 om? Vi har lige tilføjet nyt merch til vores kæmpe samling, og den her gang der er det badge trøjer, så skynd jer at få dem, der er link i beskrivelsen. Hej med jer. Jeg står lige her, og meningen er simpelthen, at I ikke skal se, hvad det er, der sker. Fordi, måske er vi blevet pranket ret hårdt, og hvis jeg vender mig rundt... Ja, I ser rigtigt. I ser rigtigt. Der er bare nogen, der har pranket os med, at det hele er blevet pink. Og jeg ved nok godt, hvem det er. Og fordi at det var nemlig S. Jakob, der skrev til mig, at jeg måske lige skulle optage, inden jeg kom ind på serveren. Fordi det her. Så der står faktisk ikke, hvem det er, der har pranket os. Men der står her, I skal selvfølgelig ikke snyde for jeres sten. Og så al vores sten. Så det, tusind tak for det. Men det er S. Jakob, der har pranket os. Og det er faktisk en ret ond prank, vil jeg selv sige. Fordi... Det tog mig virkelig lang tid at bygge det her. Det tog mig sådan okay lang tid, jeg selv siger. Det tog mig lidt tid at bygge det her. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt, men vi har selvfølgelig vores sten tilbage. Og det er altid godt. Og så er der den her gris her, som feststaben har givet os, for han havde sin egen gris. Og så har vi jo selvfølgelig alt det her. Og så spurgte jeg jer, hvad den skulle hedde. Og I kom med ret mange gode navn. Og jeg har valgt et godt navn. Og det kan lige siges, I ved det selvfølgelig godt. Men den her, jeg kan ikke hoppe. Den her gris, den hedder Sutsko. Feststabens gris hedder Sutsko. Så skal min gris selvfølgelig hedde... Det var der rigtig mange af, der skrev. Jeg har ikke engang et level. Godt, det bliver lige om lidt. Jeg er ked af det for, men jeg skal bare lige have et level. Det er kun et level, det er til noget godt sådan der. Vi har lige præcis et level nu. Den skal selvfølgelig hedde Træsko. Det var der rigtig mange af jer, der sagde, at det skulle den der selvfølgelig hedde. Og det giver da god mening. Hvis festdamen hedder Sutsko, så skal den hedde Træsko. Sådan. Og jeg tænker faktisk, at det kunne da være lidt sjovt. Og det er instant mine. Ej, hvor cool. Vi har haste 2. Vi har fået haste 2. Det er ret fedt. Men så tænker jeg da, hvor skal den her være? Og så ser jeg, at den er derovre, ikke? Så har jeg faktisk en plan. For hvis jeg så lige gør sådan her, så tænker jeg da... Og så kan han ikke komme ud. Ja, det er et problem. Det er et problem. Så tænker jeg, at vi gør det en høj op. Så gør vi det herop. Meningen er så, at så laver vi en... Ligesom en... det er en for langt nede. Så laver vi simpelthen sådan en platform bare højere op. Så det vil sige, træsko... kommer til at bo her. Det er dumt, jeg ved det. Det er faktisk ret dumt, nu hvor jeg tænker over det. Men det kan et eller andet, ikke? Det kan noget. Så vi gør det sådan en til en, lige præcis der, hvor feststaben også har lavet sin. Sådan her. Og så laver vi fins rundt om. Og det hele skal bare være det hele samme. Bortset fra, at der selvfølgelig er... Den er selvfølgelig lidt højere op. Så Træsko, hvor er den henne? Hvor er den henne? Det hele er lyserødt, jeg kan ikke se, hvor den er. Er den gået hernede? Ah, den er der. Okay, det kan være, den har været hele tiden. Jeg ved det bare ikke. Vi sætter den her på. Vi tager vores carrot on stick, og så skal vi bare smutte det ud af. Løb, løb, op her, og bum, sådan der. Og så tænker jeg, så lukker vi den her fast. Nej, okay, yes, du kommer lige tilbage her. Jeg sætter mig lige op, det kan jeg selvfølgelig ikke. Vi gør sådan her. Ind her, og så smutter vi af, og sætter den, det kan vi ikke. Sådan der, okay, jamen ved du hvad? Nu tænker jeg faktisk, at det her det er meget godt, nu er vi så bare selv fanget selvfølgelig. Og bare for sjov, så tænker jeg, at vi laver den en til en, som feststabens, eller som Sutskos egen kasse. Sådan der. Nu er de helt ens, udover selvfølgelig den der carpet, ikke er der. Han kan stadig komme... Jo, hvis en shifter kan han godt. Hvis en shifter kan han godt være der, så det siger vi, det er helt fint, ikke? Så nu er det... Ej, det er lidt dumt. Det er lidt dumt, men jeg kan lide det. De har sådan den op og nede sted der, det er godt. Men for noget tid siden, ja, der fik jeg jo faktisk den her prank, eller hvad det er... Af de tre musketer. Hallo, det er ondt gjort det der. Det må jeg sige, det er faktisk ret ondt. Men jeg fik den her prank af dem, og den har jeg faktisk ikke reageret til endnu. Fordi så var der det her med Judex sidst. Og så tænkte jeg, så gør jeg det bagefter. Så det vil sige, det er den her gang. Så det vil sige, der er nogen der skriver: hej til Spy, Ace Jakob og Shadys her. Efter en tidligere kamp mellem Shadys og dig, tænkte vi at give dig en lidt anden udfordring end en kamp. Vi har lavet en parkour til dig. Reglerne er, du må ikke bruge elytra, ingen potions eller andet som kan give fordel. Hvis du ikke forsøger at klappe kuren, vil vi springe jeres slot i luften. Pøj, pøj. Med venlig hilsen af Jakob og Chelsea. Okay, så det var meget heldigt, at de gav mig så lang lunte, for jeg har da i hvert fald, der er da i hvert fald gået sådan en uge, to uger, inden jeg har set den her. Så jeg er glad for, at I ikke har sprunget det i luften, men I har i hvert fald, I har lavet den om. Men jeg må ikke bruge elytra eller potions eller andet, som kan give mig fordele. Altså, det vil sige armor. Er armor fordele? Fordi... Det virker ikke rart at falde dernede uden armor, vil jeg lige sige. Men ingen elytras og ingen potions. Okay, det giver også min god mening, ikke?
Skal vi prøve? Skal vi gøre det uden Elytros? Er vi gode nok til at gøre det? Vi kan lige prøve at teste, ikke? Er den let nok at klare uden Elytros? Eller jeg mener, uden gear overhovedet? Okay, den er... Det ved jeg ikke, om den er. nej. Kan man klare den her uden gear? Okay, dummer jeg mig lige nu ved at gøre det her. Kan vi overhovedet komme ned herfra? Vi hopper tilbage. Okay, han har lagt en kiste til os, ikke? Jeg gætter på, at det er fordi, at der skal jeg lægge alle mine ting. Yes, ved du hvad? Vi gør det. Uden gear, fordi vi er parkourmestre. Vi er parkourmestre. Så vi kan godt gøre det her uden gear. Er det virkelig dumt? Er det her virkelig dumt? Er der nogen, der vil fortælle mig, om det her er virkelig dumt? Men får jeg noget, hvis jeg klarer den? Der står der. Der står bare, det er en udfordring. Der står ikke engang, hvad jeg får. Ved du hvad? Det kan vi... det er dumt. Det er virkelig dumt. Det er ikke, det er virkelig dumt. Men ved du hvad? Nej! Nej! Åh nej! Jeg er virkelig dårlig til parkour! Nej! Åh nej! Ja, det var det. Det var godt nok kort tid, det var. Jamen nej, hvor fedt! Tror jeg! Jeg har rødt liv! Det ved jeg ikke, er det fedt? Det er overhovedet ikke fedt! Åh nej! Okay, vi må ikke dø mere. Regel nummer 1. Ikke dø mere. Det er det der reglen. Fordi hvis jeg dør mere, så er jeg ude. Og det bliver det, jeg sagt. Jeg kunne godt tænke mig at være på Prankwall-serveren. Så jeg kunne godt tænke mig ikke at dø. Men det ser ud som om... Min statistik, jeg har ført nøje statistik på alle de gange, jeg døde. Det er 2 gange. Og den, jeg har lige sat ind i mit Excel-ark for den her gang. Og det ser ud til, hver gang jeg tager mit gear af, så ender det dårligt. Så kan vi aftale, at jeg fra nu af aldrig tager mit gear af mere? Kunne det være en ting, I kunne love mig i kommentarerne? Kan jeg få alle til at skrive ned i kommentarerne, at Spyfant aldrig nogensinde mere skal tage sit gear af? Fordi ellers så ender det dårligt. Ellers så ender det ikke super godt. Så det første, vi gør, det er at tage vores gear på. Og så tænker jeg, at vi prøver at klare den her parkour. Skulle jeg have gjort det en omvendt rækkefølge? Det skulle jeg helt sikkert. Det er en fordel. Ja, okay. Vi skal heller ikke have for mange fordele. Måske noget mad. Så for mange fordele er ikke godt. Elytros potions eller andre fordele. Okay, det er godt. Jeg læste... Jeg vil bare lige sige. Jeg læste som, at jeg ikke skulle have nogen som helst ting på mig. Men det tror jeg måske var mig, der havde en lille hjernebrud. Jeg havde en lille brain fart. Og det er selvfølgelig derfor. Og nu kan jeg selvfølgelig godt klare den. Fordi nu er jeg ikke panik. Jeg tror også, det har noget med det at gøre, ikke? Jeg var ret panikslagen. Skal jeg hoppe i det der? Det skal jeg nok. Der var ret meget panik på mig, fordi jeg ikke havde noget gear på. Og så failede jeg. Det skulle jeg selvfølgelig ikke have gjort. Jeg skulle selvfølgelig bare... Vi tager hoppet, mens vi... det kan vi godt. Prøv at se. Jeg kan godt klare det. Bare når jeg ved, der ikke er noget på spil, fordi hvis jeg falder dernede, ikke? Så sker der ikke noget. Altså, jeg mener, så dør jeg ikke. Det er 100 på, fordi jeg har... På den anden side. Spis mad. På den anden side kunne det være meget fedt ikke at dø lige i øjeblikket. Det kunne være rigtig fedt ikke at dø lige i øjeblikket. Så hvis jeg lige kunne komme... Prøv lige at se, jeg dør ikke. Jeg troede lige, jeg ville måske dø, men det vil jeg overhovedet ikke. Jeg kommer ikke til at dø. Okay. Jamen, jeg kan godt... Okay, så det vil sige, jeg kan godt fail den her, uden at dø. Og det er jeg meget glad for. Det vil jeg sætte pris på. Måske vil jeg også sætte pris på et par blocks. Nu må jeg tænke over det. Bare sådan, så vi ikke panikker helt så meget. Til mit eget forsvar vil jeg også lige sige, den her parkourbane er altså en lille smule svær. Bare en lille smule svær. Jamen det er bare det, jeg har at sige. Det er, den er en lille bitte smule svær. Så det er ikke fordi det er den letteste parkourbane i verden, det her. Så er det ligesom sagt, ikke? Jeg vil også lige sige, jeg har ikke set Shady's eller Jacobs video. Men er der nogen, der kan forklare mig, om de selv har klaret den her parkourbane uden at falde? Altså helt fra start til slut. Fordi det kunne jeg godt tænke mig at vide. Fordi det her, nu kommer fence parkour. Okay, det her det begynder. Nej. Okay, ja, det er selvfølgelig lidt smule nederen det her. Det er lidt svært. For man skal jo selvfølgelig teste sine egne parkour maps, før man giver dem til andre. Det er jo klart. Så hvis I lige hurtigt vil fortælle mig, om de har klaret hele den her parkourbane, Bare så jeg ikke har det. Der er sådan nogle her ting. Vent, der var en blok der. Wow. Okay, så der er ikke engang noget over. Det var bare mig, der var super dum. Okay, ved du hvad? Det tror jeg faktisk er fint, det her. Jeg tror godt, vi vil kunne klare det her nu. Jeg tror, det her ikke. Det var bare mig, der var lidt dårlig. Og nu, hvor jeg lige får... Skal jeg på den der? Okay, fence parkour... Eller hvad hedder det der?
Iron Bar Parkour, det er altså heller ikke ret. Det er altså også svært det her. Hvad skal jeg overhovedet her? Kan jeg overhovedet komme derover? Kan jeg godt gøre sådan her? Okay, hvordan gør man det her? Hvordan gør jeg det her? Skal jeg så bare tage hoppet der? Det ved jeg ikke. Okay, 2, 3, hop. 1, 2, hop. 1, 2, hop. Igennem her. Ja, igennem her. Okay. Det er ikke ret det her. Hur. Kom nu. Okay, det er mest ikke. Jeg er ikke engang bange for at dø nu. Fordi jeg kommer ikke til at dø, det ved jeg. Skal den vej? Okay, yep. Det var så ikke lige helt meningen. Men det er jeg bare bange for. Det er jeg bange for. Jeg kunne godt tænke mig ikke at falde nu, fordi jeg er nået så langt. Og der er langt tilbage, hvis jeg skal gøre det hele en gang til. Okay. Okay, det burde godt kunne... Jeg var til at falde der. Jeg var rigtig til at falde der. Okay. Okay, der er ikke nogen headhitters. Okay, vi er ikke helt tilbage. Glem hvad jeg sagde. Vi er totalt helt tilbage. Okay, come on. Den er her. Den er der, den her. Oh, yes. Ja. Yeah. Og... Oh. Ja. Yeah. Okay, der er headhitters her, ikke? Så det er meningen, man skal hoppe... Nej! Hvordan klarer man den her? Man skal jo bare hoppe rigtig mange gange. Man skal jo bare sådan... Nej! Hvordan gør man det her? Jeg gider ikke mere. Jeg gider snart ikke mere. Jeg har failet her alt for mange gange, og det tager 5.000 år at komme herop hver eneste gang, jeg gør det. Jeg ved ikke, om det her det kan lade sig gøre. Jeg prøver sidste gang, ellers så gider jeg ikke mere. Så gider jeg ikke have det dumme, hvad der er i den dumme kiste, altså. Så er det også lige meget. Nej! Nu sover jeg lige. Og så gider jeg ikke mere. Så gider jeg faktisk ikke mere. Det er det, jeg har fundet af. Fordi nu tænker jeg bare, at jeg smutter herop. Og så siger jeg, hvad er der i den her dumme kiste? Og ved du hvad? Så ser vi lige, hvad der er i den. Okay, men alligevel. Hvad står der? Tillykke, du klarede den farlige dødsparkur. Det må man sige, jeg døde faktisk. Jeg klarede den farlige dødsparkur, jeg klarede den overhovedet ikke. Okay, ved du hvad? Det er mine. Jeg gider ikke mere. Så må I komme efter mig, Moe. Det der hop kan man sikkert godt klare. Jeg tror godt, man klarer det, for jeg tror ikke, de har lavet et hop, man ikke kan klare. Jeg tror bare, det de ikke har gjort, det er, at de nok ikke har klaret den hele i et træk, uden at flyve op med Elytros. Jeg ved det ikke. Det kan godt være, de har. Men det er i hvert fald også cool, hvis de har, for jeg kunne ikke. Det er rigtig svært. Det er nederen. Det er en nederen dag, okay? Men jeg beholder mit gear på, og så tager jeg resten af mine ting her. Jeg gider ikke mere. Jeg gider simpelthen ikke mere, jeg tager også nogle af deres blocks. Så nu er jeg både død af dem. En gang. Og så har de lavet vores base om til en eller anden lyserød tingest. Altså hvis de her ikke skal prankes, hvad sker der her? Så ved jeg ikke, hvem der skal prankes. Nej! Nej! Hvad skete der? Hvad skete der? Det var min Elytra. Det var min Elytra. Vent, hvor er mine ting? Vent. Prøv at se. Min Elytra gik i stykker. Og jeg skulle til at gå derop og se, hvad det der var. Og så gik min Elytra i stykker. Ja, det var det. Nej. What? Okay, det her er vildt. Jeg er død 2 gange i en episode, og vi er ude af serveren. Alle mine ting ligger der. Jeg kan ikke engang få mine ting tilbage, de despawner. Hvor? Er det nogen, der kan tage mine ting op? Nej. Jeg er ude af serveren. Det hele er blevet om her. Nu fester jeg dem alene. Og hvad med træsko? Vi har lige fået træsko. Ej. Okay, det her ikke. Det er nederen. Jeg er stadig lidt i chok, men jeg har lige været inde på min anden account, som jeg bruger til mest, da jeg skulle optage, timelapse og sådan noget. Og så er jeg lige været inde og samle alle tingene op. Og så tænker jeg, at jeg flyver over med dem i den her base, og giver dem til Festaben, fordi han fortjener dem. Han er en virkelig god spiller. Jeg synes, Festaben, han skal få det her videre. Hver gang I tænker på Prank Wars, gå ind og se Festabens videoer, for han fortsætter jo herinde. Han har stadig grønt liv, tror jeg. Og det er bare fedt. Så jeg håber, at Festaben kan bruge nogle af de her ting. Men så er det åbenbart alt for den her video. Og den her serie. Prank Wars sæson 3 har været mega fed. Vi kommer helt sikkert til at lave Prank Wars sæson 4. Så I skal ikke være bange for, at der aldrig kommer Prank Wars mere. Bare den her sæson er færdig, ikke? For mig. For mig er den færdig. Jeg var den første, der røg ud. Det var ikke meningen.
Jeg vil nok sige, på en skala fra 1 til 10, så var jeg meget dumt dristig. Jeg valgte at tage det her og gøre det her uden armor. Jeg valgte at, tage kampen op mod Judex. Men nogle gange, så skal man altså bare kaste sig ud i det, for at have det sjovt. Så jeg håber virkelig, at I har nydt den her serie og den her video. Og så er der altså ikke andet at sige, inden vi ses, ja, til en video om 2 dage, for der kommer jo stadig video ud. Ej.